Aarhus. Hej og velkommen til Dansk i Ørene. Denne episode handler om Danmarks næststørste by, Aarhus. En lille disclaimer er, at jeg selv bor i Aarhus og synes, at det er verdens bedste by. Du kan finde testen til denne episode på podcasten hjemmeside danskiørene.dk. Aarhus ligger i Østjylland og er Danmarks næststørste by. Den ligger i Region Midtjylland, og der bor omkring 350.000 indbyggere i den Aarhus Kommune. Det er valgfrit, om man staver Aarhus med Å eller dobbelt A. Men siden 2011 har byen officielt heddet Aarhus med dobbelt A. Aarhus ligger ude til vandet ved Aarhus Bund, og han har et meget stort industrielt havneområde. Man kan sejle med færge fra Aarhus til både Sjælland og Samsø. Aarhus er blandt andet populær, fordi den ligger i meget naturrige omgivelser. Selvom det er en stor by, udover at byen ligger ud til havnen, så findes der flere grønne bakker i centrum, og både Risskov og Marselisborg skole ligger tæt på centrum. Aarhus er den by i Danmark med den største andel af studerende i forhold til antallet i byerne. Der er nemlig 60.000 studerende i Aarhus. Der er mange forskellige uddannelsesmuligheder i Aarhus. Den største uddannelsesinstitution er Aarhus Universitet. Aarhus Universitet blev grundlagt i 1928, og hovedcampus ligger i den smukke Universitetspark, meget tæt på Aarhus centrum. Der ligger andre afdelinger af Aarhus Universitet rundt omkring i byen, blandt andet på havnen og i den nordlige del af Aarhus. Hvert år i maj afholdes et af Europas største studiearrangementer, når hele 30.000 studerende mødes til de traditionelle kapsejladsen. Her dyster høj fra forskellige uddannelser i et stafsløb, hvor man skal sejle hen over den lille sø i Universitetsparken. I en lille oppustet kajak trækker en ud og træder 10 gange rundt om den tomme ølflaske. Udover Aarhus Universitet findes også andre
største uddannelsesinstitutioner i Aarhus, blandt andet VIA University College, hvor man kan læse mange forskellige profession bacheloruddannelser. Elvert Akademi Aarhus, Danmarks Medie- og Journalisthøjskole, Aarhus Maskinmesterskole, Det Jyske Musikkonservatorium og Aarhus Arkitektskole. Aarhus er ligesom de andre danske store byer en rigtig cykelby. Aarhus er nærmest foretrukne transportmiddel er cykler, og dette er til trods for, at Aarhus er en by med mange steder bakker. Hvis man skal fra centrum og enten sydpå eller nordpå, så vil man helt sikkert blive nogen forpustet, inden man når tropper og pakkerne. I Aarhus kan man også rejse med letbane. Letbane er et sporvognsystem, der blev åbnet i slutningen af 2017. Der var rigtig mange udfordringer uden byer af letbane, og især i de første 2 år efter letbanes åbning var der mange driftsforstyrrelser, så aflyste afgange. I dag er letbane et meget pålideligt transportmiddel, som mange Aarhus er nær benytter dagligt. Aarhus har et fodboldhold, der spiller i Superligaen, den bedste danske fodboldliga. Fodboldholdet hedder AGF, men blandt fans omtaler de ofte som de ved, fordi deres fodboldtrøje er ved. AGF har hjemmebane i Sierpark, der ligger centralt i Aarhus og har plads til godt 20.000 tilskuere. AGF har eksisteret siden år 1920, og der er mange traditioner omkring AGF's familier. Til fodboldkampe spilles nogle bestemte sange, og ofte benyttes for korsdansen KSDH, som står kom så den vil. I 2019 vandt AGF deres første medalje i Superligaen siden 1997, da de afslutter fodboldsæsonen med en Bjørn M-medalje. De blev markeret med fester og sang i det Aarhus i Sanske Gade.